Wow. Velkommen til Serieguiden. Det er lang tid siden, men alligevel ikke rigtigt. Vi har nogle rigtig gode venner over på en anden platform, der hedder Vi Elsker Serier. De er skidesøde, og vi er venner. Vi snakker tit om film og om serier, fordi vi er Serieguiden. De elsker serier. Det hele er perfekt. Jeg har fået de her Popfunk dukker, kalder jeg dem. Det er det ikke, det er figurer. Dem skal jeg så give væk, fordi jeg ved jo godt, at når I ser internetvideoer, så vil I have noget. Ligesom jeg også vil have noget, når jeg ser for eksempel Landmanden Søger Kærlighed, så vil jeg have kærlighed. Det vil jeg se. Jeg vil se kærlighed. Sådan det. Nu skal I se. Jeg har jo, der er både her, er der George Pornstash fra Orange is the New Black, Silicon Valley, Jared, kæmpe succes. Her har vi, wow, Jon Snow, Game of Thrones, The Giant fra Twin Peaks, meget, meget fint. Og Daenerys Targaryen, Khaleesi. De her to, de hører sammen. Dem kan man ikke give væk, hver for sig. Så, derfor så i den her video, hvis I svarer på mit spørgsmål, så kan I få lov til, og det kan I ikke, så trækker jeg lod. Jeg trækker en ned i kommentarfeltet, som både svarer på spørgsmålet, og som subscriber til Hungry's YouTube-kanal. Og som svarer rigtigt, selvfølgelig. Og skriver måske, hvorfor, hvad fanden, elsker du Game of Thrones? Det tror jeg nok, jeg gør. Jeg har set Game of Thrones. Jeg ved ikke, om jeg spoiler noget nu, men de er jo søskende. Men alligevel, så kysser de. What? Det er frækt. Det er specielt. Men hey, prøv lige at høre. Vi lever i en tid, hvor der er plads til det her. Det er fint. Det spørgsmål, I skal svare på, det kommer til sidst i den her video. Så imens vi tænker og kigger, hvad kan spørgsmålet blive? Hvad skal jeg svare på? Hvordan vinder jeg de her to? Så kan jeg lige fortælle jer om en serie, som jeg har set. Jeg skal give jer alt, hvad den kan trække. Så i dag vil jeg fortælle om en serie, der hedder Space Force. When I was a child, our country put a man on the moon. We're going back. Shit. En serie, jeg har set. En serie, jeg elsker. Jeg elsker den faktisk mest, fordi det er Steve Carell, der har hovedrollen. Steve Carell fra The Office, lige præcis. Ham elsker jeg. Ham synes jeg gør mig glad. Så ham kan jeg godt lide at kigge på. Han er hovedrollen, han er en general, som han er rigtig gammel. En gammel general. Det er også sjovt at se Steve Carell. Så gråhåret, men stadig sjov. Han snakker sådan her hele tiden. Sådan rigtig gammel. Serien handler om, at... Nu skal jeg passe på, at jeg ikke spoiler. Den handler om, Steve Carell er general. 4-stjernet general. Og USA, de har jo The Navy. De har noget military. De har noget Air Force. De har noget... De der forskellige grene af militæret. Som nogen kontrollerer vand, luft, jord, sand, det hele. Men vi lever i en tidsalder, hvor vi er på vej ud i rummet, så derfor så skal USA nu have deres første Space Force, hvor Steve Carells karakter, jeg kan ikke huske, hvad han hedder, han er general for det. Han er boss. Han er Michelle Boss for Space Force. Og det handler om, at de vil gerne til månen. De vil have boots on the moon, som man siger. Og de vil bygge en koloni deroppe, hvor man kan bo, og man kan have det fedt. Ikke sådan noget med det der med de rige. Ikke for de rige, men for folket. Der er nogen, der skal til månen og bo. Let's see what these suits are capable of. Your heart rate is quite high. Turn back, Martin. This is the weirdest day. Still down! It's cute. Mission accomplished. Og det er fedt, men som altid er der Kina. Skriv ned i kommentarerne, hvis du har en god joke med Kina. I hvert fald så handler det om, at Kina de er kommet op, og det er lidt irriterende, fordi Amerika, USA vil gerne være først med alting. For eksempel, USA er det første land, der har en fuldstændig retarderet præsident. Og det er fint, USA. Det er super fedt land. USA er meget, som hvis du forestiller dig, at et barn var et land, hvor Danmark er en voksen, gammel mand. Europa er en gammel mand. USA er et barn. Også i den her serie. Fordi de laver Space Force. Og der er så nogen, der bliver sendt op i rummet. Rummet, det er skide godt, de kommer på månen. Jeg kan ikke sige det, men det sker jo. Nu har jeg spoilet. Men det er en fed serie, den ligger på Netflix. Der er første sæson allerede. Og jeg tror, det er 10 afsnit, der ligger der. Og jeg har lappet dem i mig. Jeg så dem på en weekend. Hvor jeg så skiftevis, så går jeg lige i haven. Og så går jeg ind, og så ser jeg lige et afsnit. Den er sådan cirka 35 minutter, et afsnit. Fin længde.
35 minutter er rigeligt for mig. Men nu skal vi til det. I vil jo gerne vinde Jon Snow og Khaleesi. Så kan I gøre med dem, hvad I vælter hjemme. Stille dem ved siden af hinanden. Stille dem langt fra hinanden. Det er jo corona. Stille dem oven på hinanden. Kan man også. Jeg gad godt at være Jon Snow, men at være kærester med Khaleesi. Fordi hun er pæn, har jeg set i Game of Thrones. Dragons and woman. Daenerys Targaryen. Men spørgsmålet, I skal svare på for at komme med i betragtning, det er selvfølgelig et svært spørgsmål. Det er nemlig, i starten af Game of Thrones, der er Khaleesi, hun er lige inde, og hun er kærester med en. Han hedder Khal Drogo. Stor fyr. Lad mig lige, jeg kan lige prøve, fordi jeg ligner ham fuldstændig. Vi har fuldstændig samme kropsbygning også. Nu kan vi bare se. Se, hvem er det her? Det er Khal Drogo. Det I så skal svare på, det er et spørgsmål, som går således. Hvad hedder skuespilleren, der spiller Khal Drogo? Og hvilken film er han mere kendt for efterfølgende at være hovedrollen i? Kan du svare på det? Så skriver du ned i kommentarerne. Så subscriber du lige til Hungry's YouTube-kanal. Så skriver du, så siger du lige til nogle af dine venner. Troels, har du set Hungry YouTube-kanalen? Den er super fed. Og har du tjekket Hungry, hvor du må gå ind og bestille og takeaway? Det er faktisk den bedste app til at gøre det. Hvad mener du? Er den ikke sådan lidt sjov? Nej. Den er i gang med at få en ordentlig rusketur. Så lige om lidt, så er vi number one. Hvis du vil være med, hvor det sker, så lige her på kanalen, se med. Fordi at de andre skal også gives væk. Plus at du kan se med, når jeg laver nogle sjove, hyggelige videoer, der hedder Total Lokal. Jeg besøger folk totalt lokalt, spiser noget mad, snakker om, hvor I bor. Jeg siger bare, at jeg har været i Kolding. Jeg siger bare, at jeg har været i Horsens. Jeg siger bare Herning. Jeg siger Vejle. Jeg siger alle de byer, jeg har lyst til. København. Tak fordi I ser med. Og husk, hvad hedder skuespilleren, som spiller Khal Drogo, og hvilken anden spillefilm har han haft en hovedrolle i? Hvor langt er hans hår? Hvis du er så god, så sig det dog til mig. Så vælger jeg en vinder næste søndag. Så hold øje nede i kommentarfeltet. Skriv en kommentar. Subscribe til kanalen. Gør noget godt for dig selv. Bestil noget mad. Fordi selvforkælelse, det er vist lige noget for os lige i den her tid, hvor der ikke sker særlig meget andet. Tak fordi du så med. We are training for the worst case scenario. It's a lot of weight. And it's hot. Who would like to give me a good reason why we should launch today? I say launch. Great. And you are Dr.? Call me Eddie. Oh, I ain't a doctor. I go to a bunch of them, though. Okay.